Jeg er spiller sammen med min nye hold. De voksne tror, at det er for sjov. Min mor vil ikke give mig lov, for det er mit spil. Det er det jeg vil, det er det jeg lever for. Forstå det nu, ja lige nu. Jeg gider ikke at høre på jeres brok, for jeg spiller sammen med mine venner. Min mor skal ikke bestemme, hvor meget jeg skal game, for jeg vinder. Pigerne kan lide mig, jeg gamer dagerne. Jeg er som besat. Klokken er lige nu 7:10, 7:11 eller sådan noget deromkring. Lidt tidligt. I den her uge, der kommer jeg til at følge med, hvad vi laver her i efterårsferien. Ja, lige nu, der er jeg næsten lige stået op. Og så skal jeg hen og tøj på. Og så lidt senere, så skal vi hen Sofie bage min. Og så kan vi finde ud af, hvad vi så skal. Yeah. Okay, så lad mig nu få noget tøj på. Jeg prøver godt at høre noget, som jeg har set nogle YouTubere gøre. Det der med at snakke. Så nu er jeg blevet færdig med at tage tøj på for mit hår. Så nu skal jeg bare skifte ind til, at jeg skal noget. Måske skal jeg sidde og lektier, fordi jeg har så fået i tysk. Så nu må jeg sidde og lave en gang, ellers skal jeg ikke noget. Så nu er jeg lige blevet færdig med mit tysk, og så skal jeg ind og aflevere det. Så det jeg skal. Det er sådan lidt svært nogle gange at lave tysk, når det er, man har en hund ovenpå sig, der bare gerne vil kæles. Ikke også, ja? Det vil bare gerne kæles. Det er fordi, at mine forældre er taget ind for at hente Sofie Benjamin. Så jeg er alene med den her trunte. Og hun vil bare gerne være sammen. Hun kan ikke lide at være alene. Så. Men nu skal jeg ind og aflevere det der tysk. Og hvis jeg er endelig færdig med det, så har jeg ikke mere tysk for. Det bliver rigtig dejligt. Og det skal jeg lige være færdigt til på søndag. Og det, når nu det er overstået, så har jeg, så pludselig jeg kan lave så meget resten af ugen. Yes. Det er der jo ikke rigtig nogen, der gider. Ikke midt i deres ferie. Yes. Så nu går vi ind og afleverer opgaven. Yippie. Hvad så, Tjern? Hvad så? Skattepige. Hvad så, mus? Der fløj. Der var en flue. Hun stirrede på, fordi hun prøver at fange den. Men vi ved godt, mange ved godt, at hun kan ikke fange den. Hun gør det bare alligevel. Og det går ud over alle, som hun er på, hvis hun får øje på en flue. Sådan der. Så skal jeg bare lige have kopiere link. Sådan her. Så skal jeg indsætte link. Sådan der. Så skal det ved jeg ikke, skrive sommerferie. Eller sommerurlaub, som er sommerferie på tysk. Sommerurlaub. Sådan der. Som I måske kan se her. Måske, det ved jeg ikke. Men nu får jeg den afleveret. Ja, der flue irriterende. Men nu får jeg den afleveret. Yes, ja.
sådan der, så det er afleveret. Jubi, så er jeg færdig med tysk. Så er der bare dansk, som jeg også skal have lavet, men det gider jeg ikke at lave lige nu. Det har jeg også til at kunne lave efter efterårsferien. Det her tysk noget skulle jeg være færdig med til på søndag. Nå, men ja, mine forældre er måske nok på vej snart hjem med min søster, og så, ja, så kan vi finde ud af, hvad vi så skal. Okay, så hans 4 ben er kommet hjem. Og nu nogle af os på vej ned i Netto for at købe noget. Jeg kan lave noget. Det var... Ej, nej. Men efter vi kom hjem fra det af, der har vi ikke rigtig lavet noget, og så nu ender jeg nok med at flytte ned på et andet værelse, så jeg skal have pakket de her ting ned. Super, yes. I kan se det andet værelse, jeg skal på. Det er en Sofie Sabanes lige nu værelse. Så, ja. Men det ser sådan her ud. Ikke sådan super stort, men det er fordi, der kommer til at blive lavet om på værelserne, sådan så at jeg ender med stadig at have det største værelse. Det er super fedt, ikke? Men jeg skal i hvert fald have pakket tingene sammen herindefra, og så skal jeg snakke med min far om ting, der skal gøres ind på det andet, når det endelig er. Så, super. Så nu går skal jeg i gang med sådan at rulle og pakke, så jeg kan flytte til det andet værelse. Det samme skal jeg lige have samlet den her flytkasse. Hvis jeg kan huske, hvad man gør. Sådan der, ned. Ned. Vent lige. Ja. Den er klar. Der, og så nu. Ja. Og sådan der. Sådan der. Havkassen er sådan lidt. Men så er det fint. Så. I kan se, hvis jeg bliver færdig med værelset, så kan I se den nye. Når jeg er færdig med det. Ellers så må vi bare se, hvad vi skal lave i morgen. Ses i morgen. Hej alle sammen. Og det er sådan, det er tirsdag i dag, og klokken er sådan 22, 43, 44. Det er sådan meget sent. Vi er sådan, jeg har pakket siden klokken 8 i morges. For det var der, hvor jeg vågnede. Der har jeg pakket, og så har vi fået hentet mit nyt skab, og sat det op. Så nu skal jeg sove inde i det her værelse for første gang. Og inde på det andet værelse, hvor at Anne-Sophie Benjamin skal sove for nu. Der er sådan mega rodet. Der er også rodet herinde, men ikke lige så meget. Det er sådan, vi tager tingene sådan stille og roligt. Men I skal nok få lov til at se, når det hele er færdigt. I hvert fald mit værelse. Så må vi se, om I kan se deres andres. Men sådan det er lige nu. Så vi ses bare i morgen. Hej, nu er det, blevet onsdag, og klokken er sådan, lad os se, 14:30. Og det er sådan, vi har stadig ikke været i gang med sådan at skulle flytte værelse, alt sådan noget. Vi har sådan prøvet at flytte nogle af de sidste ting, men der er stadig mange ting. Jeg har stadig nogle af Anne-Sophie Sabanes ting herinde. Men mit burde være fjernet inden for deres. Så nu skal vi til at snart have køre. For så skal vi ud og have lavet nogle negle. Yippie! Yes! Så
Vi kan ses efter, at vi har fået lavet negle. Hej hej. Ja, det er min negle, før jeg får lagt negle om min anden hånd. Ja. Jeg har været til det. Se, det er min ene hånd. Og så er der min anden hånd. Anne-Sophie har jo også. Ikke også? Kom her på visen. Det her, det er Anne-Sophies negle. Hun har ikke fået ekstra lange negle på, som jeg har. Den anden hånd. Men så sådan, det er på vej, ikke også? Så tror jeg bare, vi sådan lidt skal rydde op i dag, eller sådan bare lige slappe af, og så skal vi ikke lave noget, så vi, om ikke andet, så ses vi i morgen. Hej! Hej. Så er det torsdag. Klokken er cirka halv 1. Jeg har bare sådan gået og ryddet mega op, fordi jeg er stadig ikke helt færdig. Jeg har stadig nogle af Anne-Sophies Payments ting herinde, så lige nu sidder jeg og slapper af, fordi jeg gider ikke lave noget. Og så kan jeg fortsætte igen i morgen. Men det ser bedre og bedre ud på mit værelse. Vi kan nok ikke se det nu, for lige nu er det mørkt. Så vi ses igen i morgen. Ja. Undskyld. Så det er fredag. Klokken er 10:30. Og jeg er sådan nogenlunde færdig med mit værelse. Det er sådan, mangler stadig nogle ting, men det er sådan nogle ting, som mine forældre lige skal have flyttet, så det tager nok noget tid. Det kommer nok måske til at gå lidt dage til det, så jeg kan vise jer mit værelse i morgen. I morgen skal vi faktisk måske i Vordingborgland og komme ind og prøve nogle af de der gyserting, der er derinde. Det vil så blive første gang. Så der kan I få måske nogle klip af. Det kommer lige an på, om hvordan det kommer til at være. Altså det er jo ikke alt, som man kan filme, vel? Så der kan I måske få nogle klip af, at vi derinde. Men ellers så ses vi i morgen. Okay, så nu er det lørdag, og klokken er sådan snart 11. Jeg har mistet negl. Ja. Men den kan jeg måske få erstattet sådan. Måske i morgen eller i overmorgen. Så det må vi finde ud af, om jeg kan. Men lige nu er vi på vej hen i Vordingborgland. Og så skal vi være derinde i noget tid. Så det kan være, at I kan få nogle clips derinde fra. Det må vi se på. Men ellers så ses vi bagefter. Så ses. Vi er på vej ind i studiet med mig og Benjamin, hvor vi skal tælle nogle krasker og se, hvor mange der er det her gyse ting, halløj Halloween. Så der kan det være, at vi filmer lidt. Husk også at kigge i den anden side. Benjamin. Der. Lige der. Er du ikke kun oppe på 8? Jeg er oppe på 10. Jamen, jeg fandt en derovre. Så jeg en derovre. Nå. Okay. Jeg er oppe på 10. Nej, jeg er oppe på 9. Det sagde du i hvert fald.
Okay, så lige nu er vi på vej til at skulle i bæverrafting. Whatever, jeg kan ikke finde ud af det. Bæverrafting. Men lige før der var mig, Benjamin og far inde i, noget der, eller nej, ikke, kælderen, et eller andet, uhyggelig kælder, ting, inde under, vildsvinet, der var, så er der selve kælderen der, så er der sådan, der rendte sådan en rundt, der havde blod på, og en kniv i hånden, og så en hånd efter os, og ville spise os. Det var sådan forfærdeligt. Men jeg vil stadig anbefale for nogle af jer, der godt kan lide sådan noget gys noget og skulle gå rundt i det, at prøve det. Så har mig og min far også sådan lidt snakket om, at måske skulle i det ved jeg ikke, et andet sted hen i Hvidovre, hvor der er sådan en forladt bygning, hvor det er 4-etages gyset, hvor det tager en time. Det har vi sådan snakket om, så det kan være, det måske kommer til at ske på et tidspunkt. Men lige nu det her gys, der er her, vil jeg måske gerne anbefale nogle af jer, der godt kan lide sådan noget gys at prøve. Hvad var den hed? Jeg vil lige se, jeg har mit kort. Burde jeg have. Lad os se. Kort har jeg lige her. Så efter vi havde været inde i det der hus, der var det værste gyserhus, der var, så havde min mor filmet, hvordan vi så ud, da vi kom ud. Så det får jeg et klip af her. Jeg har kortet lige her. Det var så gyserkælderen. Den er sådan, skræmmende, men også sjov at prøve at gå ind i. Så jeg vil anbefale det for nogen, der godt kan lide sådan noget gyser. Måske prøve at gå ind i det til næste år, hvis det er. For det er ikke sikkert, at de kan nå det i år, vel? Så det vil jeg nok. Men nu skal vi i bæverrafting, og så kan det være, at jeg kan filme lidt der. Så har vi været inde i bæverrafting. Nu skal vi ind i den der bævershop med Benjamin blev mest våd. Han fik sådan en helt vandskyld over sig. Nå, nu skal vi købe lidt, og så kan vi ses efter. Så nu sidder vi og venter på, at vi kommer ind til spøgelseshuset. Så 13:35. Mor? Vi skal lige vente på, at vi kommer til spøgelseshuset, som jeg tror bliver mig, far og Benjamin igen. Mens vi var inde i den der shop-ting, der købte jeg den her. Og den her. Hvem er man stået den op Og af? kan måske få mere senere. Far, hvem er man stået den her? Mange ting gider jeg heller ikke lave. Meningen er, at vi gerne vil ind i det der spøgelseshytte-ting-hus. Eller ikke spøgelses, men det der ting, vi var hen ved. Men der er for lang kø, og de har også pause lige nu, så det gider vi ikke rigtig, så nu er vi gået ud. Og på vej hen til bilen, før jeg kunne komme hjem af. For jeg gider ikke rigtig være ham her. Jeg har ondt i min store tog, så. Men ellers, så tak fordi I har set med på den her video. Husk at gå ned og like og subscribe til vores kanal. Og så ses vi i næste video. Hej hej.